Ja, men vi vil gerne høre, hvornår startede I med at spille? Oha, ja. Okay, der bliver jeg så nødt til at sende den videre, fordi jeg har kun spillet med dem her i en lille måneds tid eller sådan noget, så... Altså det har heddet Burn Damper i måske, er det 2,5 år eller sådan noget? Ja, jeg hedder det 3,5. Ja, 3,5 år, det er der omkring. Altså det er faktisk et samlingsbetold, eller det er udmundingen af, hvad hedder det, samlingsbetold. Vi startede med, altså jeg startede med at gå til samlingsbetold sammen med Christine, som synger derovre. Da vi var helt små, altså det var, ja, jeg ved ikke hvor unge vi nu har været, men... Og så har der været udskiftninger undervejs med, altså hele vejen rundt ellers. Men vi to, vi har så været fast hele vejen op. Og så min lillebror kom med for bas på, hvad år var det? 2,5 år siden eller sådan noget. Ja, 2,5 år siden cirka. Og så Oliver, han kom med for, ja, det er ikke det nok, 3-4 år siden eller sådan noget. 4 år siden. Og det er så guitaristen over. Så det er sådan lidt. Hvad synes I om sådan et arrangement som det her? Jamen, jeg tror, at vi alle synes, det er super fedt, og det er sindssygt godt initiativ af Aalborg, hvem der nu indholder det. Kommunen, ja. Nogle forventninger havde I her, inden I skulle spille i aften? Altså, vi håber selvfølgelig på, at der kommer en hel masse mennesker til at heppe på os og huge og danse og sådan noget. Og vi kom faktisk med på afbud, fordi at der var sket noget kuks, og derfor er vi bare så glade for, at vi kom med overhovedet. Vi spillede os ud sidste år, og det var en kæmpe oplevelse, så det vil vi selvfølgelig gerne opleve en gang til. Hvad skal I lave sådan resten af dagene? Det fortsætter jo også lørdag og søndag. Hvad skal I lave der? Jeg tror, vi skal være hjemme. Jeg tror ikke lige frem, at det er her, vi holder til. Det er kun lige i aften. Men resten af i aften er I så her? Ja. Party!